passer jo dårligt på affekt. Hvem siger det fra affekt? Vil du være vores nye justitsminister? Jeg anklager den hykleriske danske regering. Den muslimske liga ved straffelighed, så Danmark har påført vores brødre i Palæstina, Irak og Afghanistan. Men jeg ved, at det var dig. Og jeg skal nok få det bevist. Er blevet dræbt, og jeg har gjort alt for at finde den officer, du taler om.